Vi er ved at være klar til anden kamp, så folk må gerne finde sine pladser.
selv bringer Melser foran ned 1-0.
med 11-9 i andet sæt, udligner Timo Boll til 1-1. Han er blevet 38 år gammel og ligger nummer 10 i verden. Sidst han var uden for top 20 på verdensranglisten var i maj 2001. Han har 3 gange medaljemodtager ved OL, 8 gange ved VM og 27 EM-medaljer. Her er 19 af dem af guld. En af verdens største bordtennisstjerner og en levende legende. Lad os give Timo Boll en hånd.
med 16-14 i anden sæt, bringer til bolser foran med 2-1. Hvis man har behov for at skulle ind eller ud af handen, så vil jeg gerne lige henstille til, at man gør det så vidt det er muligt imellem sættene, det der ellers godt kan forstyrre spillerne lidt.
og med 3-3 bringer Timo Bolle Düsseldorf foran med 2-0. Vi tager 10 minutters pause, som I passende kan bruge på at gå ned og købe nogle af vores lodder med ved indgangen. Præmierne er fra Bauhaus, Butterfly, David, Dansk FI, Modelsnikkeren, Peugeot og Scandic Roskilde. Om 10 minutter starter vi med tredje kamp, som er mellem Chai og Anton Schellberg.